Agersø er en lille ø ved Sjællands sydvestlige hjørne ud for Skelskør. Det er en romantisk lille ø, som så mange af de andre små øer i Danmark. Men over på den anden side af vandet fortæller Stigsnæsværket, at nye tider for længst har meldt deres ankomst. De 5300 Agersøboere er der også driftige folk. På den ø er der ingen arbejdsløshed, ikke alt for meget overdreven sentimentalitet over svundne tider. Der bliver ryddet godt op i øens gemmer. Undtagen et sted. På Lars Peter Carl Nielsens gamle slægtsgård. Lars Peter har nemlig aldrig i sit liv smidt noget ud. Han mistede godt nok begge ben efter svær sygdom i vinter, men han har stadig tusinder af genstande og en stor drøm. Ja, jeg har jo tingene. Jeg spørger sig om nogen, der ville føre det videre. Og har var meget udstillet her, kan du på, hvis jeg kom frem. Men du så gerne, at der kom et museum ud af alle dine gamle sager. Det gjorde jeg, men jeg kan se, det er håbløst ved nok. Hvorfor? Jo, for der er ikke nogen, der vil bakke mig op. Og de kan heller ikke bakke mig op, jo. Pengene går til alt andet her i landet, så den slags bevarende ud. Det kan jo ikke hjælpe dog, jeg drømmer på, om det skal bevares til eftertiden, hvis ikke der er nogen, der vil er interesseret i det. Min tid er slut. Ikke sandt? Når du gennem de mange år har fået ting, har du så taget alle ting, eller sorterer du og siger, nej, det vil du gerne have, det vil du ikke have? Jeg har jo ikke sagt nej til noget, for hvis vi først siger nej til, så... Hvis nogen byder mig sådan ting, vi siger nej til det, det er med alting i dag, og så regner de ikke det for noget, så får de ikke noget igen jo. Derfor er jeg selvfølgelig også for så meget andet jo, for det er, jeg har ikke varet det jo. Så der er både skidt og kanel? Ja, det kan vi godt se. Ja. Skal vi lige se nogle af mine ting? En enkelt ting, jeg har her. Det er en bundhat. Det er en, det de kaldte en jørnsten. Det gik alt bønderne med altid i gamle dage, i omkring 1840'erne og 50'erne. Er det en af dine fine ting? Den er i hvert fald sjældent. Jeg tror ikke, der er ret mange, der har så gammel. Den er ikke lavet af hatmager, men den er altså den hjemmelavet. Og så kan man se, der er også et billede indeni. Ja. Det er Danmarks dronning. Det er Frederik 6. datter, der var gift med Frederik 7. Og derfor kan vi datere den, for der står i dronningen, så den er jo... De var ikke gift ret længe der, og han blev konge i 1848 jo. Jeg har et billede her, det er de gamle raser, som vi kalder økvæg. Og det er taget der omkring 1927. Hvad er økvæg for noget? Det var det, der var almindeligt i gamle dage og på alle de danske øer. Altså. De troede, de var uddøde, der var på dyrskue, havde de sagt farvel til dem i 1951 på Bornholm, har jeg hørt. Men så var det så... Begyndte jeg derfra... Husdyrmuseet, ja. Og søge landet igennem der, men de fik nej alle vejen. Men så ringede de tager til præsten. Jeg sagde, der var nok en sådan sermand, der havde gammel sermand, der havde nogle kredsure tilbage, altså nogle små kredsure. Havde du været klar over, at du havde sådan nogle sjældne kredsure? Nej, det havde jeg da ikke. Vi har haft over 100 år. Langt over 100 år, altså... Eller ikke skiftet ud her. Min bedstefar købte en ko i 1888 et sted til. Den havde jeg efterkommer, eller jeg kom her i 1927. Så har jeg gået med de raser i alle de mange år. 65 år. Og de er kommet på... Og nu er de kommet over på at gå over på Fyn og Skåren Bindsom. Der er sammen til gamle kredsur. Så nu er der i hvert fald nogle af dine ting, der er kommet på museum. Dine husdyr. Ja. Er det en rar tanke? Ja, jeg er glad for, at de har fået lov at leve det længe som muligt. Den her kys, det var altså ungpigehuen her fra os. Det var i 1850'erne, der havde de jo en ungpigehue. Og der er også bondtæger, og den blev konfirmeret. Den er lyserød. Og så er den syet med senilebånd og så sølvpabletter. Det er noget, som ikke de kan lave i dag. Det kan de ikke efterligne. Jeg har en hel dragt, både kjole, bånd og silkeforklæde, alt der hører til silkeforklæde.
Ja, ned i skuffen til alt det andet. Men det er ikke kun i skuffer, kasser og skabe, at Lars Peter gemmer væk. Ja, jeg kan nu ikke. Også hjernekisten er fyldt med artige sager. Det ved jeg. Altså, jeg har mange ting, jeg ved, som ikke de aner. Og som jeg selvfølgelig går i graven med. Hemmeligheder? Ja, ja, ja. Der er mange, der skjuler hemmeligheder for børnene, især børnebørnene. Jamen, jeg ved.